Wow, der er godt mange kraver der. Eller, hvad nu du er. Hej så allesammen, det er Hermann her, og det her det kommer nok til at blive den allersidste videoblog på den her kanal, i hvert fald. Fordi at jeg har endelig fået svar fra Aalborg Universitet, og jeg er endelig blevet student. Og jeg er klar på det. Jeg er meget tilfreds med, at jeg blev student, og det havde jeg nok også lidt regnet med, at jeg ville blive. Men det eneste problem, det er stadigvæk den der dumme kollegieværelse, jeg mangler at få, eller lejlighed. Eller faktisk det nye ældre hjem, der ældre bopæl, som jeg var i nyhederne for nylig. Og jeg tænkte på at måske have en af dem, det ved jeg ikke. Men jeg har stadig problemer med at få et eller andet sted at bo deroppe. Men i hvert fald ikke desto mindre, så har jeg i hvert fald fået en ny kanal, hvor jeg vil komme med nogle erfaringer til, hvordan man skal klare sig i studenterlivet. Og her vil jeg lave nogle videoblogs omkring at blive student og sådan noget. Og der kommer et link et eller andet sted her, som I kan trykke på. Så, og der er ikke noget på den kanal endnu, når I ser den her. Det kommer sådan på, hvornår I ser den her. Men lige nu er der i hvert fald ikke noget på den. Men jeg vil starte med ligesom at komme med en anden form for introduktion til, hvad kanalen handler om egentlig. Og så kan I bare gå derover på den kanal der, hvis I vil have mere detaljer omkring det her med at blive student eller sådan noget. Og omkring det projekt der. Men jeg tænkte også på, at jeg kunne godt bruge jeres hjælp, som er blevet studenter selvfølgelig, til at komme med nogle flere erfaringer. Og så selvfølgelig så er der min erfaring, men jeg tænkte også på, om I havde nogle erfaringer med, hvordan det er at blive student. Og hvis I ikke har nogle erfaringer med det, så kan I prøve at gå over og så lave nogle videoer omkring, hvordan I har det med at blive student, hvis I er blevet student af det selvfølgelig. Så derfor, så hvis I har en eller anden bekendt, eller hvis I selv er blevet universitetsstuderende, eller bare gymnasiestuderende, så tænk jeg på, hvorfor ikke lige smutte derover så lave en anden form for videoblog, og så ja, vise andre YouTuber og andre personer, hvad det handler om omkring at være student, sådan generelt. Så ja, så ses vi deroppe i hvert fald. Men altså, nu tænker I sikkert også, at jeg er færdig med YouTube for altid, men det er jeg slet ikke. Altså, især den her kanal, den er jeg slet ikke færdig med. Altså, jeg skal nok lave nogle flere spilvideoer faktisk, fordi nu jeg laver videoblogs på den anden kanal, og så laver jeg flere spilvideoer her. Så jeg er glad for, at I stadigvæk ser mine videoer, altså det har jeg ikke regnet med. Altså, nu har jeg lavet det her i 3 år, og faktisk så er Baden B, som har lavet videoer, så han er blevet gigantisk populær. Selvom jeg havde faktisk lavet nogle livestreams før, men det var ikke mange, der har kigget på. Men jeg er i hvert fald meget tilfreds med, at I stadigvæk ser mine videoer, og det er jeg meget glad for. Og jeg håber stadigvæk, at I fortsat ser mine videoer. Og jeg skal nok komme med nogle flere videoer omkring tips og tricks til gratis ting, som I kan gøre, som I ikke behøver at betale penge for. Så jeg håber i hvert fald, at I kommer til at kunne se frem til nogle flere videoer her på den her kanal. Og udover alle de her med videoblogs, jeg laver og videoer, jeg laver, så har jeg også en almindelig blog, altså, hvor jeg skriver noget omkring de forskellige ting, der er på internet, som er gratis og lovlige. Altså for eksempel musik, spil og programmer og sådan noget. Og så laver jeg også nogle gange nogle sjove nyheder omkring ja, Hello Kitty og sådan noget virkelig sindssygt stof, der er på internettet. Så jeg synes, I burde tjekke det ud. Der kommer også et link lige her i beskrivelsen, som I kan trykke på. Og så håber jeg også, at I vil kigge på den, fordi jeg laver rigtig meget på den blog der. Og jeg havde faktisk også tænkt mig at lave en hjemmeside. Jeg ved bare ikke, hvad det skal handle om. Altså, nu har jeg også... Jeg har lavet en eller anden form for preview af den, hvis man kan se det på den måde. Men jeg har ikke sådan decideret åbnet op for det endnu. Jeg ved ikke, hvornår den kommer til at blive færdig. Det er også mere som en hobby for mig, men hvis den bliver færdig, så skal jeg nok komme med en eller anden form for... Ja, en eller anden shout-out til det. Så bare lige for at summere det hele op igen, så jeg kommer optaget på Aalborg Universitet. Jeg mangler stadig en lejlighed derop. Jeg mangler også transporten faktisk. Jeg har ikke penge nok til at kunne komme derop, måske nogle få gange, men ikke hele tiden. Og jeg har også fået en ny kanal, hvor jeg så laver mine fremtidige videoblogs omkring at blive studerende, altså universitetsstuderende fra min side af i hvert fald. Men mere kan I se på den kanal der i hvert fald. Og jeg har faktisk en almindelig blog, hvor I kan se på gratis og lovlige ting, altså musik, programmer osv. Den kan I også kigge på, som ligger nede i beskrivelsen. Og lige en allersidste ting, inden jeg går, så vil jeg gerne sige rigtig mange tak for, at I har subscribet, altså abonneret og liket og altså thumbs up og kommenteret og lavet videorespons og så videre på den her kanal. Så tak for det, og hvis til jer, der ikke ved, hvad subscribe betyder, fordi jeg ved ikke, om det er mig, men jeg har lagt mærke til, at nogle af mine rigtige venner ikke ved, hvad subscribe eller abonner betyder, eller hvad der sker, når man gør det. Altså det, der sker, det er, at der kommer en... hver gang jeg laver en ny video, så kommer der en video op på en notis op på jeres forside, når I logger på jeres YouTube.
Sådan er, det er bare det, der sker faktisk. Det bestemmer I selv, om I vil have det. Altså, sådan set er jeg meget glad for, at I subscriber til mig. Altså, men det, jeg mest kan lide, det er nok mere den der like-knap eller thumbs-up-knap. Fordi så ved jeg, at der er flere, der synes godt om den her video end andre. Men igen, det bestemmer I selv. Altså, I må gerne subscribe eller abonnere, som det hedder. Det må I gerne gøre. Og igen, rigtig mange tak, fordi I har gjort det. Det kan faktisk godt være, at man laver måske en anden form for giveaway, når jeg når op på 200 subscribers. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det ser vi til, når den tid kommer i hvert fald. Men igen, tak for det. Og højt! Hej hej!